Nå, den forgangne vinter har jeg jo været ude og hovede en masse sne. Faktisk mere end 90.000 gange har vi været ude at køre. Vi får selvfølgelig nogle reklamationer, og en del af de reklamationer er, fordi kortet ikke er lavet korrekt. Det er sådan, vi tegner et kort over alle pladser. Vi skal rydde noget sne på, så de drenge ud i traktorerne får det i hånden. Der bliver selvfølgelig glemt nogle ting. Primært er det jo fordi, at ikke altid kunden lige får kigget korrekt på det her kort. Så lidt sådan helt generelt, der handler det lidt om omfangsbeskrivelse af den opgave, der skal løses, således at man får det korrekte slutprodukt, man rigtig gerne vil have. Og nu skal vi lige se, hvordan et kort ser ud på min matrikel, hvor vi har husket dørene og parkeringspladsen og det hele. Og her på parkeringspladsen, der vil være markeret rødt. Og det røde indikerer der, hvor de store traktorer kører. De er 3,5 meter brede i ploven, der skal være plads til dem. Og bag mig, der vil stigen op til døren være markeret med gul. Det er meget vigtigt. Og slutligt vil fortovet være med, så vi kan se, at fortovet rundt om tingene også skal laves. Og det er sådan set kortet, sådan som det ser ud. Det er ret væsentligt, at vi får det hele med. Og derfor også det, vi bruger en masse energi på. Så brug lidt tid på omfangsbeskrivelsen, så bliver det hele meget bedre.